hvor fanden er vores dansefyre? Jeg vil også have to lækre fyre, der danser rundt om mig. Nå, de har ikke. God aften, god aften. Kæft, for ser I godt ud. Det er vildt nok at være til sådan en Elle Style Awards fest. Det er lidt noget andet Robert fest. I kan jo finde ud af at klæde på. Nå, brormand. Lad os lige vende tilbage til, hvorfor vi er her lige nu. Og det er vi, fordi at vi har fået æren af at give prisen til årets kvindelige model. Årets model. Årets model? Men der er jo ikke nogen mænd nomineret. Nej, det er lige meget. Det er bare, altså, det er bare årets model. Det er bare piger. Nå, det er kun piger i den her kategori. Okay, fair nok. Det kunne være, vi skulle have en modello-kategori næste år. Nej, vi tager den ikke her. Den begraver vi. Det er lige meget. Det er fuldstændig meget. Årets model. Og de nominerede er... Årets model præsenteres i samarbejde med Kildevæld. Nina Marker har i den grad markeret sig i 2017. Hun har landet en eksklusiv kampagne for Versace og gjorde ved SS18 modeugen i Milano 90'ernes supermodeller selskab på catwalken. Hun er Karl Lagerfelds nye muse og har arbejdet med de største magasiner fra fransk og italiensk Vogue til dansk Elle. Line Kjærgaard gjorde debut på den internationale catwalk i SS18-sæsonen og endte med at være den danske model, der gik flest shows. Og på den imponerende liste kan nævnes Loewe og Chanel. Line har allerede medvirket i flere internationale magasiner, såsom W og Love Magazine. Sara Dahl blev som nyudklækket model udpeget af Nicolas Gasquet, som Louis Vuittons nye darling, og hun arbejdede eksklusivt for huset i 2016 og 17. Med SS18-sæsonen fik Sara Dahl godt med kilometer i benene, da hun gik shows for blandt andre Calvin Klein og Prada, ligesom hun også har prøvet flere internationale forsider. Og vinderen af kategorien Årets Model er... Nina Marker.